Lars Justensen, mandag skal vi en tur til Farm Park og spille på deres særlige kunstgræsunderlag. Hvordan har vi forberedt os på det? Jamen, vi havde jo som sagt egentlig håbet på, at vi skulle have været derovre og så træne i dag, men det har vi desværre ikke fået lov til. Så det bliver noget kunst herhjemme ved os selv, og så tidligt derud i morgen og få prøvet banen efter med lidt pasning og noget, sådan folk kan finde ud af. Men ellers så har vi jo nogle gode kilder i klubben, der i det, at vi har Bækman, der har været der og spillet rigtig mange kampe, der som ved og har forberedt dem på, hvad der skal ske og hvad der skal til. Vi sikrer os jo en ny sæson i Superligaen ved at hente 3 point i Randers tidligere på ugen. Hvad gør vi nu? Kigger vi sådan op? Er det en Europa-kvalifikation, vi gerne vil kigge på, eller hvad? Nej, men vi gør, som vi hele tiden har gjort. Vi tager en kamp ad gangen, og vi vil helt vildt gerne over og lave et godt resultat mod Nordsjælland. Og det tror jeg også på, at vi kan. Vi kommer til at rotere lidt, så vi får set nogle dem, der ikke spiller så meget. Så det glæder vi os også til. Ja, fordi du ser det rotere lidt. Vi har Eholm ude med karantæne og Damborg i skade. Hvad kommer det til at betyde for at spille? Jamen, der er selvfølgelig nogle nye aftaler, og så vi kommer til at træne noget taktisk her i dag, hvor vi skal have de her aftaler til at sidde i skabet. Men det er jo nogle, de har jo spillet rigtig mange kampe sammen førhen, så det er ikke fordi, at vi skal til at opfinde den dybe tallerken. Og til sidst et bud på resultatet? Jamen, jeg tror, vi vinder 3-1.